Denne plante hedder Ginkgo biloba, og den bliver også kaldt tempeltræ. Den er kendt ude fra Østen af, og især fra Kina. Det er faktisk verdens ældste nulevende træ, og det er mere end 250 millioner år gammelt. Det hedder tempeltræ, fordi det blev plantet ved templerne i gamle dage. Munkene tykkede så de her små blade, inden de skulle ind og bede, fordi så kunne de holde længere på vandet. Ginkgo biloba har nogle meget specielle vifteformede blade, som er meget karakteristiske. Og så er det et løvfældende træ, ligesom en bøg. Udtrækket fra ginkgobladene bruges i medicinalindustrien til f.eks. at give folk bedre blodomløb og en bedre hukommelse. Udtrækket fra bladene bruges også i f.eks. shampooer, cremer og sæber. Ginkgotræet her er faktisk også meget hårdfør, og det bruges i bymiljøer og millionbyer som f.eks. New York og Beijing. Det lille ginkgotræ her, det kan du købe fra marts til september, og hvis du vælger at placere det indendørs, så skal det have vand cirka en gang om ugen, og det skal gødes en gang om måneden. Du kan også vælge at plante den ud i din have, og så skal du sørge for at holde den fugtigt. 2 til 3 år efter skal du hver år komme grangren op omkring, således den ikke får frost. Men så får du også et meget dekorativt og specielt træ i din have, som bliver mellem 10 til 12 meter højt efter 10 år. Så ginkgo kan du have glæde af længe.